her om reaktionsgenetik, og først så vil jeg komme ind på noget med reaktionshastighed og de faktorer, der har indflydelse på reaktionshastigheden. Herunder vil jeg inddrage det bilag og tale om katalysatorer. Så vil jeg tale lidt om reaktionsorden og bestemmelsen af reaktionsorden, og så vil jeg inddrage forsøget pseudoførsteordensreaktion. Reaktionshastighed i kemien handler om, hvor hurtigt en given kemisk reaktion forløber, og hvis man har en tilfældig kemisk reaktion, f.eks. en reaktion, hvor stof A og B omdannes til stof C og D, så vil stofmængdekoncentrationerne af henholdsvis stof A og B aftage, da de forbruges ved reaktionen, mens stofmængdekoncentrationerne af produkterne C og D vil blive forøget. Reaktionshastigheden kan således udtrykkes ved formindelsen af den aktuelle stofmængdekoncentration per tidsenhed. Her skal tidsintervallet dog være lille, og som man kan se, så er brøken negativ, da stof A som sagt forbruges, og en negativ hastighed giver ikke mening i den her forbindelse. Det her udtryk, det udtrykker dog den gennemsnitlige reaktionshastighed, og hvis man ønsker en øjeblikkelig reaktionshastighed, så kan man lade delta t gå mod 0, hvorved brøken vil gå mod differentialkvotienten af den aktuelle stofmængdekoncentration af A med hensyn til t, og vi får det udtryk. Her vil den øjeblikkelige reaktionshastighed således svare til den numeriske tangenthældning i det pågældende punkt på en graf, der viser den aktuelle stofmængdekoncentration som funktion af tiden. Reaktionshastigheden den kan også defineres ud fra andre reaktionsdeltagere i reaktionen og deres ændring i den aktuelle stofmængdekoncentration per tidsenhed. Her er det dog vigtigt, at man angiver ud fra hvilken man definerer hastigheden. For at to molekyler kan reagere med hinanden, skal de i kontakt, og man kan sige, at de skal støde sammen eller kollidere. Det er dog ikke alle kollisioner, der fører til en reaktion, da molekylerne eller ionerne, som vi samlet set bare kan kalde partikler, skal støde sammen på en helt speciel måde, eller på en rigtig måde, for at reaktionen kan ske. Desuden så skal partiklerne kollidere med en kinetisk energi af en vis størrelse, for at reaktionen kan forløbe, da den såkaldte aktiveringsenergi for den pågældende reaktion skal overstiges, for at reaktionen altså kan ske. Og det betyder så også, at der er forskellige faktorer, der har indflydelse på reaktionshastigheden. Da de reagerede partikler som sagt skal ramme hinanden korrekt, og med den tilstrækkelige energi, kan en forøgelse af koncentrationen have indflydelse på reaktionshastigheden, da den her forøgelse vil medføre, at flere partikler står sammen per tidsenhed, hvorfor chancen for, at flere sammenstød fører til en reaktion forøges. Så altså en forøgelse af koncentrationen af reaktanterne kan således medføre en forøgelse af reaktionshastigheden. Temperaturen har også indflydelse på reaktionshastigheden, da en forøgelse af temperaturen vil medføre en forøgelse af de reagerende partiklers kinetiske energi, og der vil således være flere, der har den rette energi til at reagere. Og så kan en katalysator altså også forøge reaktionshastigheden, da en katalysator er et stof, der uden selv at blive forbrugt, forøger reaktionshastigheden på en kemisk reaktion. Og en katalysator kan virke ved at nedsætte aktiveringsenergien for reaktionen, hvorved flere molekyler så vil have den rette energi til at overstige aktiveringsenergien, da den ikke er så høj længere. Og hvis man bruger en katalysator, så kan man altså således forøge reaktionshastigheden. Og det leder så godt op til det bilag, vi har fået, der viser aktiveringsenergien som funktion af reaktionsforløbet for henholdsvis en ikke-katalyseret reaktion og en katalyseret reaktion. Og det ses, at aktiveringsenergien er langt lavere ved den katalyserede reaktion, hvorfor reaktionshastigheden som sagt også vil være lavere ved den katalyserede, og skulle højere ved den katalyserede. I reaktionsgenetikken skelner man mellem forskellige reaktionsordner, og man kan eksperimentelt komme frem til en given reaktionshastighedsudtryk, og det kunne fx være givet ved hastigheden er lige med hastighedskonstanten gange den aktuelle koncentration af A i m't gange den aktuelle koncentration af B i n'te. Hvor M og N så angiver reaktionsordnerne for henholdsvis A og B, og den totale reaktionsorden for reaktionen er så M plus N. De reaktioner, vi har beskæftiget os med, har været henholdsvis 0. første og 2. orden, og vi vil starte med at kigge på 0. ordens reaktion, hvor vi betragter en generel kemisk reaktion, hvis hastighed som sagt kan udtrykkes ved det, vi definerede tidligere. Hvis reaktionen så er 0. orden, så vil den så have hastighedsudtrykket givet ved følgende, som altså også kan skrives som,
og det betyder altså, at reaktionshastigheden er konstant for en nulordens reaktion. Løsningen til den differentiallinie står der nu altså givet ved den aktuelle stofmængdekoncentration af A er lig med den negative hastighedskonstant gange tiden plus B, hvor B så er en konstant, og den aktuelle stofmængdekoncentration A er en funktion af tiden. Den aktuelle koncentration til tiden 0 kaldes så A0, og hvis man indsætter det i den ovenover, så får vi, og vi har således, at den aktuelle startkoncentration af A er lig med B, og vi får så det endelige funktionsudtryk til at være det her for en nulordens reaktion. Ud fra den her funktion, der kan man se, at der er en lineær sammenhæng mellem tiden og den aktuelle koncentration A, og det betyder, at man ved en nulordens reaktion får en ret linje, hvis man afbilder den aktuelle stofmængdekoncentration af A som funktion af tiden, hvor minus K så svarer til hældningskoefficienten, og den aktuelle startkoncentration af A så svarer til skæringen med y-aksen. Og så vil vi tale om førsteordens reaktioner, som altså har hastighedsudtrykket hastighedskonstanten gange den aktuelle stofmængdekoncentration af A, som vi så også kan sætte lige med differentialkoefficienten af A med hensyn til T. Og den fuldstændige løsning til den her differentialligning, den er altså formen, hvor B er konstant, og den aktuelle koncentration af A er en funktion af T igen. Til tiden 0, der får vi så, at den aktuelle startkoncentration A er lig med B, og så får vi altså følgende funktionsudtryk for en førsteordens reaktion. Ud fra det her, der kan vi så se, at den aktuelle koncentration af A vil aftage eksponentielt med tiden, og hvis man tager den naturlige logaritme på begge sider af lighedstegnet, så får vi selvfølgelig udtryk. Og vi får dermed følgende funktionsudtryk for en førsteordens reaktion. Og ud fra det her udtryk, der kan vi altså se, at der er lineær sammenhæng mellem ln til den aktuelle koncentration af A og tiden, hvorfor der ved en afbildning af ln til A som funktion af T vil fremkomme en ret linje ved en førsteordens reaktion. Og her svarer minus K så til hældningskoefficienten, og ln til den aktuelle startkoncentration af A til skæringen i y-aksen. Og så er vi nået til andenordens reaktioner. Og hastighedsudtrykket for en andenordens reaktion kan se ud på to måder. Det kan enten være, hvor den aktuelle eller orden for A er 2, eller hvor man har A er første orden og B er første orden. Så A og B er første orden begge to. Og hvis man betragter det første udtryk, så skal vi altså løse følgende differentialligning. Og den fuldstændige løsning til den her differentialligning er så på formen givet ved det her. Hvor B er en konstant, og den aktuelle koncentration af A er en funktion af T. Og til tiden 0, der får vi så følgende. Og konstanten B er altså lige med den reciprokke værdi af den aktuelle startkoncentration af stof A. Og vi får følgende funktionsudtryk for en andenordens reaktion. Ud fra det her, der kan vi altså se, at der så vil fremkomme en ret linje, hvis man så afbilder 1 over den aktuelle koncentration af A som funktion af T, hvor K så vil svare til hældningskoefficienten, og 1 over startkoncentrationen af A til skæringen med y-aksen. Man kan således ud fra en gennemgået teori bestemme, om en reaktion er henholdsvis 0., første eller anden orden, ved at måle den tidslige variation af en aktuel stofmængdekoncentration i en kemisk reaktion. Og ud fra de forskellige datasæt, så kan man så afbilde henholdsvis enten den aktuelle koncentration af A som funktion af tiden, eller ln til den aktuelle koncentration af A som funktion af tiden, eller den reciprokke værdi af, eller 1 over A som funktion af tiden. Og så kan man så udføre lineær regression på alle tre tilfælde og se, om en af de tre afbildninger giver en iøjnefaldende god lineær sammenhæng med en god AN-værdi, altså en AN-værdi tæt på 1, som altså vil være den givne reaktionsorden med hensyn til den reaktant, man har betragtet. Hastighedsudtryk 2 er imidlertid noget mere indviklet at behandle end det første, vi så ved en andenordens reaktion. Men hvis en af reaktanternes koncentration, f.eks. koncentration af B, er meget større end den anden reaktants koncentration, så kan vi imidlertid nemt beskæftige os med det.
da der så er tale om en pseudo-førsteordensreaktion. Altså en andenordensreaktion, der følger førsteordens kinetik. Og det gjorde vi i forsøget for pseudo-førsteordensreaktion. Ud fra det generelle hastighedsudtryk for en andenordensreaktion, som vi så tidligere, der får vi i stedet, at hastighedsudtrykket er V er lige med komærke gange koncentrationen af A, hvor komærke så er lige med K gange koncentrationen af B. Hvis koncentrationen af B så er meget større end koncentrationen af A, så kan vi så se bort fra ændringen i koncentrationen af B og anse den som konstant. I vores forsøg der benyttede vi os af den her metode, og vi beskæftigede os med en reaktion mellem peroxidsulfat og jodidioner, hvor der blev dannet sulfationer af diod, som man kan se i reaktion 1. Desuden tilsatte vi så også thiosulfationer, og de vil så reagere med dioden, som blev dannet i reaktion 1, og danne tetrationationer og jodidioner, hvilket så kan ses i reaktionsskema 2. Og til forsøget der benyttede vi os så også af stivelse som indikator, da stivelsesmolekylerne så ville reagere med den diod, som var til års, når thiosulfationerne de var opbrugt, og så ville der så komme en blålig farve. Da reaktion 2 forløber meget hurtigere end reaktion 1, så kunne vi betragte koncentrationen af jodidioner som konstant i opløsningen. Og da reaktion 1 med hensyn til peroxidsulfat af første orden, så havde vi således med en pseudo-førsteordensreaktion at gøre med følgende hastighedsudtryk, hvor koncentrationen af jodidioner som sagt nu er inkluderet i hastighedskonstanten, som man kan se på mærket. Og vi kunne således undersøge, hvorvidt reaktionen faktisk var en pseudo-førsteordensreaktion ved at afbilde Ln til den aktuelle koncentration af peroxidsulfat som funktion af tiden, hvor vi som sagt forventede at se en lineær sammenhæng, hvis der altså var tale om en pseudo-førsteordensreaktion med den aktuelle koncentration af jodidioner inkluderet i hastighedskonstanten. I forsøget der udførte vi i hver gruppe 7 delforsøg med forskellige koncentrationer af peroxidsulfat, og så målte vi reaktionstiden, og vi var opdelt i 4 grupper, som hver udførte forsøg ved forskellige temperaturer. Og i resultatbehandlingen så afbildede vi så Ln til den aktuelle koncentration af peroxidsulfat som funktion af tiden ved de forskellige temperaturer, og vi så så en lineær sammenhæng med den mindste RIN-værdi på 0,99, hvilket må siges at være en god RIN-værdi, og derfor så kunne vi altså konkludere, at der var tale om en pseudo-førsteordensreaktion.